Så er vi indenfor i Åliden, Sundervrå ved Vrå i Ljungby Kommune, Kronobergs län, ca. 115 km fra Helsingborg og 170 fra Malmø, 38 fra Halmstad by og havet og 35 fra Ljungby. Så er der 12 km til Lidhult, hvor der er nærmest indkøbsmuligheder, 60 fra skibakkerne på Hallandsåsen, 20 fra den store sø Bolmen, og så lige en 50 meter uden for grunden løber Krogården, der løber ned i Jushultersjøen efter cirka 1,5 km, som der også er billeder og film nedefra. Huset her, som man kan se, det er bygget i 1974, den oprindelige del, tilbygget i 1983, så der er meget 70 og 80'er præget med tidstypisk vinyl og vælving og så videre, som man nu gjorde i Sverige på det tidspunkt. Med en god stor entré på en lille veranda. Trappen ned til kælderen, der er 108 kvadratmeter heroppe og en 73 kvadratmeter ned i kælderen med blandt andet gildesal med pejs med indsats og der er ekstra badeværelse og så videre, som vi ser dernede. Lille toilet her i første sal, der er badeværelse dernede som sagt. WC, håndvask, som det nu skal være. Okay, fint. Så er der det måske, almindelig gammeldags elvarme, elradiatorer i hele huset, plus ildsteder, men som altid anbefaler jeg jo, at man monterer en eller måske endda to luftvarmepumper i det her tilfælde, en op og en nede, som vil nedbringe udgifterne for opvarmning ganske dramatisk. Det er nogenlunde en fjerdedel til en femtedel af, hvad de der gammeldags radiatorer bruger. Så et lille gæsterum, kan vi vel sige. Ikke så stort, men der er, hvad der skal være. Lige plads til en dobbeltseng. Elinstallationer er svenske kontakter, det ser fint nok ud alt sammen. Der er vist en enkelt træfase nede i kælderen, så jeg. Der er et slipbart trælaminat, det er altså det rigtige træ, ikke plastikgulv her i stuen. Og det her er så den del, der er bygget til i 83. Pænt stor stue, panoramavinduer, udsigt over engene, sofaarrangement. Det meste af inventaret kan medfølge eller købes til, afhængig af hvad man nu bliver enige om med sælger. Men det hele er til at flytte ind i med det samme. Bare have sin tandbørste og personlige ting med. Brændeovn, nyere dato, 2005, mener det var. Stålskorsten, der har været skorstensfejre, så det hele skulle være i orden. Effektiv ind. Og så er der den lille udstue, vi så udvendigt, det udvendige klip, vi kan lige kigge udenfor. Hyggelig med sådan en lille fætter her, så man kan forlænge sæsonen til april til oktober med i hvert fald. Så kan man jo sætte infravarme op og gøre den mere helårspræget, hvis man synes det. Cirka 15 kvadratmeter var den. Kommer vi videre tilbage, den anden ende. Spisestuen i den gamle del af huset, der er også trægulv her. God, stor plads. Der kan man så sagtens lave en anden form for stue, eller hvad man nu vil gøre. Og der er så panoramavinduerne i åretningen, som løber lige dernede. Og så har vi køkken. Og der er, hvad der skal være. Ikke så stort, men der er elkomfur, vask, emhætte, køleskab, skabe og lille fryser og mikroovn. Så er der et soveværelse mere. Der er vinyl på gulvet. Det ligner træ. Det er sådan snydetræ. En sovesofa, en køjeseng, børneværelse har det været brugt som og en god skabsvæg. Så kommer vi tilbage. Så går vi ned i kælderen. Der har ligget tæppe her i gildesalen, som nu er fjernet. Det er brugt lidt som legerum og opbevaringsrum. Men det kunne sagtens, man kunne sagtens finde på andet her også, hvis man synes. Pejs med indsats, den er fra 2005, også mener jeg den indsats, så den giver god effektiv varme, hvis man har brug for det.
Og det vil her, man også kunne fordel kunne sætte en luftvarmepumpe, også fordi det giver en affugtende effekt. Ikke fordi der er særlig fugtigt nede, der kører også en lille ventilator. Men det vil lige forbedre lidt. Der er jo altid lidt koldt nede i en kælder, og man kan godt se, at den her del af kælderen er der lidt fugt gennemslag her på væggen. Vaskekælderdelen kan man se, som der skal laves lidt omfangsdræn eller et eller andet. Det ved jeg ikke, men det er som sagt ikke særlig meget. Der er ikke vand i kælderen eller noget af den slags. Så det kan man jo gøre, hvis man synes, at man en affugter eller luftvarmepumpe. Det vil nok også komme rimelig langt med. Tørretumbler står der. Så er der et lille opbevaringsrum, skafferi og et vaskerum og enkelt bruseværelse. Der har vi nyere vandvarmer, hydrofor, tryktank og vandpumpe. Og som jeg sagde i det udvendige klip, så ligger vandbrønden uden for grunden, men med servitutret. Vaskemaskinen, også fornuftig, nyere dato og en brusenische her. Og det er jo så kun det ene, der er også et rigtigt badeværelse mere hernede, separat, som vi kommer over og kigger på nu. Så er vi den anden gang. Og her der er både elvarme og sådan en ventilator, der kører lidt på timer, eller hvad den kører på. Badeværelset, flisebadeværelse, både på gulv og vægge, men der er ikke gulvvarme, så der er selvfølgelig lidt køligt om futterne, når man er hernede. Men der er badekær, WC nummer 2, og en håndvask. Så rigtig meget plads, må man sige. Som sagt, ca. 108 kvadratmeter beboelse i stueplan, plus 73, tror jeg, der mener, det var her i stueetagen, plus 30 kvadratmeters gæsteplads i udhuset, og yderligere 40 udhusværkstedsplads. Så her skal man få plads til det hele og lidt til. Men se også det udvendige klip, klippet ned fra åen og fra badepladsen her i Jushultasøen.